wo Mario ertappt ist. Alles klar. Noch Ryan, besser? Erzähl mal. Ihr habt noch mal 7,9 Kilo. Proton Helmolo. Yep. Die rechtet. Und du willst ja Kuckare und du willst Rasha Orinsal. Du meinst Geld. Für die, dass du mit dem da Prasam in Zeit du willst. Wie Hili Zunbo. Ja. Für so, wenn die ein Gehörer ist, dann haben wir bare tænkt, nå, de ligner så jeg også ligner. Men du ved, de er hele tiden på, og de gør, altså de påminder dig hele tiden, og de motiverer dig meget, så du husker det, og du bliver glad, og du vil gøre mere. Hvor lyder det dejligt. Og vi er så glade for dig, fordi at vi har dig, og fordi vi har fået så flot resultat med dig. Yeah. Det er så flot, Ryan. Tillykke med det. Tak. Og vi glæder os til endnu bedre og flotte resultater yeah. på den kommende tid. Yeah. Godt nytår til dig. Tak.